Kunne du også godt tænke dig at have en stressfri hund? Altså en hund, som ikke er alert på alle mulige ting, fordi vi har kørt den ind i en eller anden sportstræning. Det her handler ikke om sport. Vores online hundetræning handler slet ikke om sport. Det er det modsatte. Vi vil gerne lave en tullehund. Vi vil ikke lave en hund, der hele tiden er alert på alle mulige ting. Vi vil gerne have en hund, hvor det er, at vi egentlig bare siger, kom Nilo, så går vi en tur, skat. Og så nuller vi. Altså nuller og tuller og er der egentlig bare. Og nyder naturen. Og ikke laver alle de her bideleje og ruskeskin og alt muligt andet. Nej, hvis du vil have en tullehund, så gå ind i vores online hundetræning. Der kan du se derinde og følge med i, hvordan man egentlig laver det. Og så kan I lave det helt selv. Jeg har jo vist jer fuldstændig i så mange hundrede videoer derinde, at det er, at I kan selv gøre det derinde. Og hvis jeg kan gøre det, så kan I også gøre det. Og jeg vil glæde mig til at hjælpe jer. Vi ses.